På en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille, stod jeg træt og kold bag scenen og slappede af, da jeg hørte nogen mumle ganske stille, og en mand med en lille hund så på mig og sagde: hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og vær ærlig, for jeg mener hvert et ord, når vor Herre slukker livets flamme, og man skal forlade denne jord. Må man tage hunden med sig ind i himlen, den er sød og den er værd, min bedste ven. Må du spille, mand, så bliver jeg glad. Jeg svarede ham lidt kort, da jeg sagde: hør, din hund kommer nok i himlen, når den dør. Det var sent, og jeg skulle køre hjem. Da jeg satte i bilen, tænkte jeg på manden igen. Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og vær ærlig, for jeg mener hvert et ord, når vor Herre slukker livets flamme, og man skal forlade denne jord. Må man tage hunden med sig ind i himlen, den er sød og den er værd, min bedste ven. Den er klog og fin og lige hvad i bad. Hvis man må du spille, mand, så bliver jeg glad. Så vigtig, at han fortjente få et ærligt svar. Men hvem kan svare helt oprigtigt, om hunde der dør får plads hos himmelens far? Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og vær ærlig, for jeg mener hvert et ord, når vor Herre slukker livets flamme, og man skal forlade